Jeg vil nu vise, hvordan vi får en fosforplade ud af en Digora optegnscanner eller en Cavo Scan eksamen. Man skal bruge et helt almindeligt obrakenøglesæt og gerne en pincet. Vi starter altid med at tage strømstikket helt ud af maskinen, gerne netværkskabel også. Så fjerner vi sidedækslerne her, så vi kan komme ind til skruerne. De sidder på med magnet, så det er lige at vippe dem af. Så skruer vi de 4 skruer ud, så vi kan få låget op. Låget kan vende forkert, så jeg anbefaler at tage det af, og lade det stå i den retning, som det skal monteres igen. Nu er vi kommet ind til indre maskinen, og her er der 2 fingerskruer, der løsner. Skruer helt ud, så man kan få låget af her. Når vi løfter det op, så er vi lige lidt forsigtige omkring ledninger. Sådan her. Nu kan vi se, at vores filmplade ligger inde i maskinen, og den kan tages forsigtigt ud. Og så er det egentlig bare at køre baglæns og få det hele sat på igen. Forsigtigt på med låget. På med fingerskruerne. De 4 små skruer. Sådan. Og til sidst magnet ned igen. Og så på strømstikkene igen, og så er scanneren klar.